kvarter, jeg satte dig. Jo. Og så Marco. Hej, hvad er det? Du har jo sat en ansøgning ind hos os. Ja. Her i Quint. Ja. Og jeg synes faktisk, den er rigtig god, men jeg vil gerne lige høre sådan lidt om selv. Jo, jamen, jeg hedder som sagt Mathias Nygaard. Jeg er 18 år gammel og kommer fra en lille by, lidt uden for Randers. Jeg går rigtig meget op i sport, fodbold og mine venner. Det går rigtig meget op i. Jeg vil kalde mig selv lidt af en festab, når det kommer dertil. Og så vægter jeg rigtig meget på, at jeg er en glad person, og jeg er altid altså, god at være i lærer, hvad jeg er. Jamen, har du noget erfaring i at arbejde i butik? Ja, i cirka 9 måneder, der har jeg arbejdet i den lokale købmand, vi havde. Jeg skulle gå ind bag kassen, men jeg skulle rundt med varer og sørge for, at drikke var konstant i det butik. Så det vil sige, det har jeg. Fint nok. Jamen, det er også fint nok. Det skal også bruges her i vores retning også med tøj og sådan noget. Ja, selvfølgelig. Yes. Det er klart. Så har jeg et spørgsmål med, hvad føler du, du kan bidrage til butikken med de kontakter, du har? Jamen, jeg bidrager med et hver kunde. Jeg føler så, altså, selvfølgelig for en unik ekspedering. Jeg vil gøre det så godt, jeg kan. Jeg er kun så stærk med mennesker, og jeg har et stort ordforråd. Så jeg vil sørge for, at det er sjovt at komme ind i forretningen. Det skal ikke kun bare være at komme fra A til B, men de skal også opleve noget nyt ved at komme ind i vores butik, eller forhåbentlig lige, hvis ikke altså. Det skal de føle. Det er rigtig vigtigt, synes jeg. Skide godt. Jamen, jeg har ikke rigtig noget mere at sige. Har du mere noget, du vil tilføje? Nej, ikke udover de tre værdier for mig, som der nok betyder rigtig meget for mig, som jeg står dernede. Mine værdier for struktureret hverdag og så videre, det er nogen, som jeg føler, der er sådan lidt af ikke min betingelse for at have et arbejde her, men det er nogle af de ting, som nok vil sætte standarden for, at det er her, jeg gør det bedst. Det er hvis ligesom har de her ting med at gøre, og det ved jeg så, at Quint det har. Ja, det vil jeg sige, fordi jeg vil sige, at de her ting med, at du altså, det er vigtigt at have med i vores hverdag også, med at du, altså, det skal både være sjovt og spændende, også lærerigt, og det skal også være struktureret, altså sådan, at du har forskellige ting at lave, det er ikke blevet sammen hele tiden. Så, jamen, jeg har ikke mere, jeg vil sige. Jeg føler, jeg har lært det godt at kende, og du skal nok få et kald herinde af dagene. Jo, kom, tak. Tak for at du kom. Ja, tak. Røgjøl. Så står der her noget med, at du glæder dig til, at du er god til mennesker. Ja, det er rigtigt. Hvor har du fanget hende? Jeg har taget et trænerkursus, der er taget her anden år, hvor jeg altså, har på TV, der står, at jeg kan blive uddannet fodboldtræner eller træner inden for sport. Ja. Det vil sige, det kræver i hvert fald en del med, at man skal være god omkring yngre mennesker og generelt også ældre, måske forældre osv. Men jeg vil sige bare, at nøjde til min hverdag, der er rimelig god til at håndtere mennesker, hvis jeg selv skal sige det. Og det er også noget af det, som sådan, følger med i hver persons hverdag, ikke? Så jeg synes, det er selvfølgelig vigtigt. Ja, det synes også, det er vigtigt her, i, når du ligesom står i en tøvbutik, så er det vigtigt, at du kunne snakke mennesker, at du er god til at tage initiativ til at snakke mennesker. Og det er skide godt, at det her med, det synes jeg i hvert fald, det er det. Så står der noget med her, at du er en icebreaker. Mm. Kan du klare lidt om det? Ja, det kan jeg sagtens. Icebreaker, det mener med, at jeg er god til at komme ind i førstehåndsindtryk. Når jeg starter en ny klasse, møder en ny menneske, så er jeg rigtig god til at komme hurtigt under huden på dem og ligesom varme op og ligesom sige, ja, vi kender noget hinanden. Det gør vi ikke, men det gør vi. Det, altså, det vil jeg sige, det er jeg rigtig god til. Og igen, det er skide godt, fordi det skal også med kunder. Yeah. Det skal også være ligesom, at gå ind og snakke med kunderne, ligesom jeg, når de er venner i flere år. Mm. Det er også en skide godt. Jo, tak. Det kører ud som spurgt, det var du lykke faktisk som en god chef. Altså. Ja, exakt. Tænker, altså... Ryger du? Er det en god idé at sige, hvis du også har nogle ansigter med? Så skal du dæmme med dit. Fylde nogle steder i lille. Cool. Skide godt.